Det er de store kæmper, som er blevet sat i arbejde med at transportere de store broelementer tværs over Sjælland fra Korsør Havn til Motorring 4 ved Vandsbækgren, hvor en ny jernbanebro skal etableres. Inden man overhovedet kunne få de store lastbiler sendt ud på vejene, måtte man først gøre klar til kortegekørsel med politi og følgevogn, ligesom man flere steder måtte fjerne f.eks. vejskilte, for at der kunne blive plads til lastbilerne. De store broelementer er blevet præfabrikeret i Polen og sejlet til Korsør Havn, og her er de blevet omlastet til store lastvogne, der kan tage de op til 39 meter lange og mange tons tunge broelementer. På grund af den brede last foregår transporten om aftenen og natten, så den øvrige trafik generes mindst muligt. Den nye jernbanebro er en del af den nye jernbanestrækning fra København til Ringsted, som forventes at åbnes i december 2018.